Frivilligt arbejde er de sidste par år blevet en populær del af mange danskers fritid. Alene i år 2011 gav hele 43% af befolkningen en hjælpende hånd rundt omkring i landet. Til et så populært og travlt spillested som Musikhuset er der brug for masser af frivillige. Jeg er Mette Brunemark. Til dagligt der er jeg tandlæge her på min klinik, og om aftenen der arbejder jeg i Musikhuset. Måden jeg får kombineret tandlægeklinikken og Musikhuset på er på to måder. Altså det ene er, at det ligger på hver sit tidspunkt af døgnet. Tandlægeklinikken typisk om dagen i hverdagene, Musikhuset om aftenen og i weekenderne. Helt tilbage i 1980 mødtes den første frivillige gruppe med en vision om at få et nyt spillested på øen op at køre. Ideen blev realiseret i 1986, hvor Musikhuset blev indviet. Koncerterne havde dengang fokus på den lokale rytmiske musik. I 1996 blev Bornholms Musikhus af Kulturministeriet anerkendt som regionalt spillested, og siden da gik det stærkt. I dag har Musikhuset på baggrund af frivillig arbejdskraft vokset sig til at være Bornholms største og mest populære musikhus. Jeg startede i Musikhuset i det sene efterår 2005. Jeg kom faktisk ind ved et tilfælde. Det var sådan, at min datter Isabella hun startede, og en aften, hvor der var travlt, havde de ikke fået besat vagterne, og så spurgte hun, hey mor, skal du ikke lige være med her og prøve at være med? Så var jeg der et par gange, og fandt ud af, at det var faktisk super fedt, at det er noget, der er værd at ofre liv på, at vi har nogle fede koncerter på Bornholm. Så derfor begyndte jeg at komme mere og mere ind i det, og fik flere og flere opgaver, og bredte mig mere og mere. Menneskerne bag den bornholmske succes er 100% frivillige, og det er dem, som danner rammen for den daglige drift i Musikhuset. I Musikhuset er rigtig mange af opgaverne baseret på frivillig arbejdskraft. Vi har frivillige i døren. De får dørmandsbevis og kan professionelt være dørmand i huset, også selvom de ikke får løn. Vi har frivillig arbejdskraft i garderoben, og vi har frivillig arbejdskraft i baren. Jeg hedder Flemming, og jeg er til daglig i Fridolf, og så bruger jeg min fritid i baren hernede i Musikhuset. Jeg blev en del af Musikhuset ved, at jeg sad og så en udsendelse i fjernsynet, og så sagde de, at de manglede altid frivillige hernede. Og så skrev jeg med, og så spurgte om de kunne bruge mig. Jamen det, der driver mig til det her, det er jo de mange oplevelser og de mange mennesker, som kommer. Det er fællesskab, man får hernede. Jeg er frivillig i Musikhuset, fordi i sommer der blev jeg tilbudt, om jeg ville komme ned og prøve at være her og se, hvordan det var hernede. Man får et stort socialt netværk, og man kommer tæt på kunstnerne, og man prøver en masse ting, som man ikke vil prøve andre steder. Jeg har rigtig mange opgaver. En af mine overordnede opgaver det er, at jeg er frivillig koordinator. Og det vil sige, at det er gennem mig, at folk søger ind som frivillige. Og det er gennem mig, at jeg tager de samtaler, der skal med dem, for at finde ud af, hvor vil de passe bedst, og hvad ønsker de at lave. Og for også koblet folk til nogle arbejdsfunktioner. I Musikhuset er vi så heldige, at vi har en stor søgning af frivillige. Jeg tror, det ligger meget i, at folk gerne vil bruge deres fritid på noget aktivt og noget udfordrende. Officiel vej, det er, at man ringer til mig, mailer til mig. Der har vi vores telefonnummer stående på vores hjemmeside. Og så tager man typisk kontakt til mig, hvor jeg kalder folk ind til et møde og taler med dem, hører hvem de er. Finder ud af, om de har en plads, eller om de hellere skal lave noget andet. Altså, den frivillige arbejdskraft er 100% nødvendigt for, at vi har et musikhus, som vi har.